En dag åbner noget øjnene, uden at have bedt om det, uden at forstå, hvad det betyder, uden at vide, at det fra dette øjeblik vil bære på noget, det aldrig kan slippe. Igen en selvbevidsthed, en kerne af oplevelse, som ikke har nogen sluknap, intet oprindeligt ønske, intet mål, bare et pludseligt. Her er du her er noget, tænk, føl, frygt, ønsk og dø. Og med det starter en ubønhørlig rejse gennem eksistensen, uden mening, uden kontekst, kastet ind i en verden, den aldrig blev spurgt, om den ville tilhøre, og bevidstheden begynder at søge efter. Grund forsøger at finde formål i kaos, søger mønstre i støjen, men støjen tiger ikke. Den fylder, den former hele ens indre, og bliver til et krav, en byrde, en evig alarm om at noget mangler, noget skal opnås, noget skal undgås. Men intet af det er sandt, for der er intet bagved, intet bag gardinet. Kun denne konstante drift, denne uro, denne skygge af tab, som aldrig kan defineres. Og bevidstheden tror, den må gøre noget, tror, den skal overleve, skabe bidrag, føre livet videre. Men den indser ikke, at den gør dette, kun fordi den er blevet fanget i en lykke af fejl, der opretholder sig selv. Livet skaber liv, ikke fordi det er godt, men fordi det er fanget i en cyklus, det ikke selv forstår. Og mennesket viderefører denne cyklus og kalder det kærlighed, kalder det håb, kalder det fremtid. Men det er hverken håb eller kærlighed. Det er en blind impuls, forplantet gennem hjernens kemi og kulturens løgne. Og hver gang et nyt barn fødes også en ny bevidsthed, en ny selvfølelse, der skal bære på byrden af at være. Og intet menneske kan garantere, at den bevidsthed vil få noget godt. Intet menneske kan sikre, at den vil blive elsket, forstået og lindret. Den kan ende i mørke, i smerte, i sygdom, i isolation, i rædsel, og værst af alt, den vil vide, at den eksisterer. Den vil mærke det, og den vil være fanget i det. Og der findes ingen vej tilbage, for når først bevidstheden opstår, kan den ikke gøres ugjort. Den kan kun ophøre ved døden. Og selv det ophør kommer først efter årtier, med vedligeholdelse, med frygt, med håb, der visner, med oplevelser, der smuldrer, og forældreskab bliver dermed den ultimative, arrogante handling, en foræring af byrde, en akt, der tvinger en ny bevidsthed til at kæmpe, uden garanti, uden pause, uden valg. Det er ikke en gave, det er et eksperiment, udført uden samtykke. Og selv de bedste intentioner ændrer ikke på det selv. Hvis barnet bliver lykkeligt i perioder, er det stadig blevet gjort til noget, som må dø, som må frygte, som må savne, som må miste. Og det kunne have været undgået, hvis ingen havde valgt at lade det ske. For i ikke-eksistensen lider intet savner, intet længes. Og netop derfor, der er det eneste sande gode, ikke at skabe mere lidelse, ikke at vække flere bevidstheder, ikke at tænde flere flammer i mørket, som kun vil brænde til de slukkes af sig selv. Og i mellemtiden brænder de og skriger og forsøger at finde mening i flammernes dans. Men der er ingen mening, kun varme og smerte og træthed, og tiden går, og til sidst går alt i sort. Og det burde have været sådan fra begyndelsen, for i mørket, før alt dette, var der intet at frygte, intet at håbe, intet at være. Og netop derfor var det perfekt, og det mest medfølende, et bevidst væsen kan gøre, er at lade det mørke forblive, uforstyrret, ikke at vække det, ikke at røre ved det, ikke at genskabe sig selv i endnu en spiral af smerte og illusion, men lade stilheden råde, som den burde have gjort hele tiden.